er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Hej og velkommen til endnu en udgave af Smil TV. Vi har fået en gæst der i studiet, og kan du ikke lige præsentere dig selv? Det kan du tro. Mit navn er Mirza, og jeg spiller i det heavy band, der hedder Siamese fra København, Danmark. Og hvorfor lige heavy bandet? Hvorfor ikke pop? Vi har faktisk, og jeg har faktisk lavet popmusik før. Men det har noget at gøre med, hvad for noget musik man brænder for. Jeg voksede op med Linkin Park for eksempel, og det har bare sat sig. Og jeg er ikke rigtig kommet videre. Nogle af mine venner synes, det er lidt fjollet, men, og sikkert også min kone. Men jeg har valgt at blive der, og er rigtig, rigtig glad for at være der. Jeg har læst lidt op på det, før vi gik i luften her. Og hvad hedder det? Ja, jeg har læst op på, at der står blandt andet på nettet, at et af jeres medlemmer, Andreas, har skrevet sange til blandt andet Gulddreng, Christoffer og Top Gun, og så en verdenskendt DJ, David Guetta. Det er, det er stort. Det er rigtig stort, og det er også det, Andreas lever af. Han kan ikke leve af at spille heavy. Det er der få mennesker, der kan i Danmark. Volbeat, tror jeg, er nærmest er de eneste. Ja. Så han laver musik for en masse rigtig, rigtig, rigtig dygtige popartister. Og det gør han hele tiden. Jeg kender ikke en, der arbejder hårdere end Andreas. Så han møder alle de her, og de arbejder sammen, og de kender ham alle sammen, og han er rigtig, rigtig sej. Jeg skal lige rette mig selv. Det er jo ikke Gulddreng mere. Nu er han jo bare Malte Ebert. Han lavede noget, der hedder Gulddreng. Jeg tror ikke, han laver noget med Malte lige nu, selvom jeg tror, at det ville han sikkert gerne, hvis det var. Og de er rigtig gode venner også. Så. Men hvordan startede alt det her heavy band interesse for dig? Det startede på en lejeskole i 8. klasse, kan jeg huske. Med nogle venner, som spillede netop, som jeg sagde, Linkin Park for mig første gang. Før det, der lyttede jeg rigtig meget til det, man nu lyttede til på MTV. Og så fortsatte det der, så fandt jeg ud af, at jeg kunne synge. Og så det eneste, jeg havde lyst til, det var at synge på den der måde. Og have noget guitar. Det var rigtig vigtigt for mig med de der distortion guitar, de der larmer. Og så har det bare fulgt mig siden, jeg har været i nogle bands. Og så var jeg rigtig, rigtig heldig, da jeg var 21, 22 og kom med i det her band. Og så har vi bare fulgt det siden. Det er fedt. Prøv lige, må jeg lige se et rigtig heavy band håndtegn. Jamen, det kan du godt. Hvad hedder det? Når de er på Copenhagen, kender du Copenhagen? Nej. Copenhagen er en festival i København. Ja. Det er en heavy metal festival. Der går folk med langt hår, veste, de har sådan en vest på. Og så har de lavet sådan nogle patches, hvor det er bandnavnet. Ligesom I har plakater noget i jeres kontor, så heavy metal fans, de har det med at putte patches på deres veste. Og så flasher de dem, og så fortæller de ligesom ud af verden, hvad det er for noget musik, de hører. Fordi der er så mange genrer inden for metal. Så du kan godt tænke heavy som en stor ting, men når du dykker ned i det, så er der sindssygt mange ting i det. Det de gør rigtig meget, for lige at vende tilbage til heavy metal. De er moshpitter, det vil sige, når de går ind, står de og skubber lidt til hinanden pitten, så står de og skubber lidt til hinanden. Det synes det er sjovt, for de kommer af med nogle aggressioner, og så gør de sådan her. Det kender folk. Så gør de sådan her. Og det er næsten blevet populært nu, altså pop. Der er rigtig mange piger, unge piger, der gør sådan her. Det gør lidt ondt i sjælen, når de gør det. De skal stoppe med det. Men det er det her, vi gør. Og måske stopper vi med det, fordi alle andre gør det. Fordi det er heavy, ikke at gøre som alle andre. Men er I ude med en CD, eller hvad? Ja, der kommer en CD den 24. maj, og den hedder Superhuman. Og det er en ny CD, vi har lavet, som udkommer på et tysk selskab. Titlen Superhuman er ikke, fordi vi føler, at vi er superhelte.
eller supermennesker, fordi det er det, der betyder oversat. Men det er fordi, jeg har lavet et album, eller vi har lavet et album, hvor teksterne handler meget om at være menneskelig, og indse, at man sagtens kan lave fejl. Man skal bare indse det fejl, og lære af dem på en eller anden måde, og tage den derfra. Lad være med at tænke for meget over det. Fordi vi er alle sammen supermenneskelige, uanset hvad man ser ud på Instagram eller Facebook, alle folk har det bare så fantastisk, og det hele er dejligt, så gemmer der sig altid noget ulykkeligt i en, tror jeg. Og det er okay. Det er okay at have det dårligt et eller andet sted. Det tror jeg, det er det, vi prøver at sige med den nye plade, som kommer. Og det er faktisk vores femte album, så vi har lavet fire før det her. Så vi er aktive, vi er meget aktive. Hvad med koncerter og sådan noget? Det spiller I vel også? Det gør vi. Vi spiller rigtig meget i udlandet. Fordi Danmark har så få heavy metal fans, som man kan sige. Danmark er også meget lille. Altså, vi bor 5,7 millioner mennesker. Så vi spiller rigtig meget i udlandet. Så i juli måned, der tager vi på en 2 ugers turné, hvor vi spiller shows og festivaler i England, Tyskland og Italien. Og så igen til september. Så jeg tror, i sidste halvdel af 2019, der skal vi spille 50 koncerter, hvor jeg kun 3 af dem er i Danmark. Wow. Ja, så der bliver meget rejsen rundt. Vi sover i sådan nogle busser, hvor der er senge i. Så har vi sådan, det ligner lidt en kiste. Så kommer du ind der, så trækker du for, så har du en stikkontakt og et lys og noget internet, og så sidder du ellers, altså du ligger faktisk ned, ikke? Så ligger du der, og så, du ved, og så er der 13 timer til næste by. Og så ligger du bare der og ser serier, og du ved, hvad du nu laver, og skriver hjem til kæresten, og så videre. Det kan godt være lidt langt, men det er fedt at vågne op i en ny by, et nyt land hver dag. Det er noget andet end at turnere i Danmark. Der kan du rejse til Herlev, og så kan du tage til Randers, og så kan du... men her, der er det, starter du til Berlin. Næste dag er du i Østrig. Næste dag er du i Milano. Så det giver noget på sådan oplevelsen. En kæmpe oplevelse at se verden på den måde. Nu ved jeg, at der er mange bands, der kræver at have noget med i deres turbus, eller sådan, der kræver at have noget med i deres turbus, ja. Og hvad har I med jeres turbus? Det er blevet en ret vigtig ting at have min gamle Nintendo med i bussen, fordi der er sådan en fjernsyn, så vi kan spille spil. Så det har vi med, og det er en rigtig vigtig tidsrøver. Og det er blevet et lille ritual. Så har vi... hvad har vi ellers? Ja, vi kan jo ikke undvære vores computer. Altså, jeg forstår ikke, hvordan bands turnerede i gamle dage uden internet. Det må have været så kedeligt. Men computeren er vigtig, ikke? Men har vi noget andet? Det synes jeg ikke. Altså, vi har ikke de der ritualer, og vi har ikke de der krav med turbusserne endnu, fordi vi er ikke så store endnu. Vi er stadigvæk der, hvor vi skal overbevise rigtig mange mennesker, og vi har fans i hele verden, og hvis man samlede dem på et sted, så ville vi godt kunne fylde store vægge, men de ligger spredt ud over hele verden. Nogle af dem i USA, nogle af dem er i Brasilien, nogle af dem er i Tyskland, nogle af dem i England osv. Så vi skal rundt og besøge dem nærmest for at kunne køre det her band rundt. Så. Men det er også fantastisk. Som sagt, så kommer man virkelig rundt, når man spiller heavy. Ja. Så hvis der sidder nogen derude, som vil gerne finde jer, hvor finder man jer så? Jamen, vi er overalt, hvor man skal, kan være, vil jeg sige. Altså, hvis du er på Spotify, så hedder vi Siamese, S-I-A-M-E-S-E. Og vi er på Facebook, samme navn, Siamese, bare med DK til sidst. Og så er vi selvfølgelig på YouTube, hvor vi har en masse videoer, vi har lavet en masse musikvideoer, som er ude lige nu, så du vil kunne få fat i os overalt, og ellers, hvis folk spørger, så kan de jo spørge dig. Du ved jo, hvor vi er. Du har jo læst om os. Lige præcis. Men Mirza, det var alt for nu, så tusind tak, fordi du kom. Tak, fordi jeg måtte komme. Det har været rigtig, rigtig hyggeligt. Det var så let, og det var alt for Smil TV. Hej. Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.